Hvorfor skal jeg ondt? Hvis man drikker nok af det her, så tipper man på noget. Det er for kæft noget. No. Vi har bag kameraet, der har vi Preben, min farfar. Min mor her ved siden af mig. Så er der mig. Det ved jeg. Så er der Pansera. Så er der Sandra. Og så er der Mike herovre. Og Line. Og så har vi Geo. Den her! Okay. Den sidste, kom så, skru lidt op. Nej, det er... Tryk! Du forestiller mig, det fucking fint. Okay, så for hver 100 bits, der kommer nu, og for hver sub, så trykker vi. I minimum 3 sekunder. Der kom en top. Kom så, kom så! Det skal jeg lige have en rap for. Kom så! 3 sekunder, hold den inden 3 sekunder, det var aftalen. 1, 2, 3. Det var mange flere. Nej, jeg tager Jeg nåede at tælle til 5. Jeg kan tælle Du kan ikke tælle. Det kan vi godt gøre. Vi kan også sende op til 20 sekunder. Så er der kommet en mere. Cozy Cabin! Der var en mere. Jeg tror, den ligger omkring 50 vores mål. Jeg er ked at sige det, men vi har et tog niveau 2, så nu er der 4 minutter igen. Om en halv... Nej, der kommer en mere! Ja, der kommer en mere! 4 minutter, 4 minutter. 55. 4 minutter, hver stop og hver 100 bits. Hvor kan lide det? Ja, det ser sådan ud, ikke? 15 sekunder, skynd jer! Kom så! Et stop med. Kom så med et stop. Kom så. 10 sekunder. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu! Så, så giver jeg dig 3 minutter. Så fik jeg så en ny stand. Så blev jeg enig med mig selv om, jeg skulle prøve noget nyt, og prøve noget nybyg og sådan noget også. Jeg fik min tår under stolen. Stolen løftede sig, og så fik jeg tåren ind under. Han er forbi, jeg takker tørne siger, hvor skal vi sove en nat på politistationen? Sitting here in a boring room, just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around now, I'm waiting for you, and nothing ever happens. And I wonder why. Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I can fly. Hvorfor må jeg ikke forbides hår? Hvorfor skal jeg altid klippes kort? Jeg gik ind med den, min tykker party. Jeg fik en finger i nums, for jeg fik en finger i nums, for jeg fik en finger i nums. Vil du ikke tage den ud? Og dem som vi kender, og dem som vi ikke kender, dem skåler vi med. Skål! Skål! Geo! Så må jeg lige gøre det igen, jo. Ja. Jeg blev våd. Jeg tror, at Kugo siger, at vi snart skal have kålpølser. Vil du gerne have pølse? Ja, jeg vil gerne snart have kålpølse. Du vil gerne have kålpølse? Ja, for jeg er sulten. Og der kan kål? Jo, men også pølse. Vil du gerne have pølse? Ja, kålpølse. Kålpølse? Ja, begge dele. Mor, han vil gerne have pølse. Nej. Mor! Lav din Jeg hand. tror, at de vil være utilfredse med. Er du fuld? Hvis jeg laver pølser her i, så tror jeg, at de vil blive utilfredse. Hey mor. Hey. Er du sikker på, at vi ikke er adopteret? For det der kan ikke være mine brødre. Nej, jeg er faktisk ikke helt sikker.
De der. Jeg lugter af narkos. Nej, det er totalt spisesaft eller sådan noget. Mor! Mor! Er det helt seriøst? Mor! Ikke rigtig mange mor. Jeg ved, det er for sent, ikke? Du må ikke sige det godt, din søn. Stakkels barn. Stakkels barn. Jeg er den yngste. Få gennem dig bag lampen. Bum, han var væk. Guluppalu, Kali, hvor er du henne? Hey her! Og nu fik hun solbriller. Så alle andre ud af Sandra, hvis I ikke sender mig 100 kroner, så får I et nøgenbillede af mig. Ja, det er sådan, er det bare. Kan mor drikke snaps? Kan mor. Det er for sent. Ej mor, jeg har det virkelig dårligt lyst til at drikke resten af flasken. Steg dem på grillen og lad dem trække i vandet, eller steg dem på grillen i 5 minutter. Vi koger dem. Velkommen til madkøkken. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me that you're fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you. Let's make cold pearls. What are you doing? I'm making the cold pearls to my brother. How are you doing? Welcome to my cold kitchen. With lime. Vi giver dem lige lidt lime. Vi giver dem lige lidt salt, spices. Vi giver dem lidt som chili. Så giver vi lige lidt kapsyrup. Tilsæt lidt Nutella i mit køkken. Okay. Nej. Nu tæller jeg til 3, så går du ud i mit køkken. Say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me that you're fake to me now. I wanna wake up with you. Så en lille smule blåmel. Say what you wanna Knivspids. say to me now. Låg på i 26 timer. Så er jeg færdig. I wanna wake up with you in the morning. Show me that you're fake to me now. Kogte kålpølser, det er bare ikke okay. With you in the morning. We can do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. But you and me got a whole other meaning, I don't This is en Jägermeister kålpølse. know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Altså nu skal vi snart hjem, fordi den... Hvad er det for en remoulade? Gå væk fra mit køkken. Nej! Nu tæller jeg til 3. Nej, min kålpølse! Show me that you're fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Kom her, lille svin. Skal du have noget pølse, eller hvad? Jeg skal have noget pølse. Ja, det er jo fandme lige godt på. Jeg har kogt og stegt kålpølse. Kom her. Fuck, du har kolde fingre! My God. Snitsen er også ude. Tag pænt, dit svin. Ja, undskyld. Mor! Mor, han driller.
Og hun snakker ikke pænt. Han driller. Hun snakker ikke Han pænt. siger fyord. Hun siger... Mor! Au! Fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Far, formand. Nu har jeg stået her en halv time og lavet pølse til ham, så spiser han den fandme ikke. Du skulle fandme klaske til hovedet med en pølseskunder. Hallo? Din søster har stået og lavet kogepølser til dig. Skal vi da spise? De er varme. Ja, de er varme. Det er gode. Jeg vil, når der kommer 2 subs. Der kommer 2 subs der. Det gjorde der. Prøv at give. Gjorde du det? Ja, du må ikke vælte mig. Jeg vil mig. Au! Jeg har faktisk en OnlyFans. Problemet er bare, jeg er blevet... hvad kalder man det? Jeg er blevet afvist af OnlyFans. Og jeg ved ikke, om det er fordi, jeg bare er fuck grim. Eller hvad fanden det er. Men jeg er blevet afvist. Så jeg har en OnlyFans, så I kan godt følge den. Men I kan ikke sende penge til den. Fordi at OnlyFans, de har afvist mig på baggrund af, at de ikke mener, at mit pasbillede ligner mig. Fordi på mit pasbillede har jeg hår på hovedet. Hello there. Men der er jeg ikke længere. Hvad vil du have, skal gøre det? Brillerne. De fatter af hat. Prøv at se. Der er, altså der er 10 brød. Er det sådan? Hækker du? Ja. Hvor? Men jeg skal også på lidt. Jamen så prøver jeg at drikke lidt mere. Jeg prøver at drikke noget mere. Jeg lukker den. Godnat. Det er hyggeligt. Det er rigtig godt. Nogle dejlige mennesker.